Hej, mit navn er René. Jeg er indehaver her af Kiel Wine, som der ligger herude i Nibe. Vi er en lille specialforretning med vin og spiritus fra hele verden. Vi går efter, at det skal være anderledes og unikt her, og kvalitetsvin. Vi har en masse specialiteter her i butikken. Vi kører meget op i, at vi både udover, at vi har det klassiske chokolade, og så kører vi også meget i tapas-stilen. Så vi finder meget kiks, vi finder noget pesto, vi finder noget fra nogle små vingård i Sicilien, blandt andet, hvor vi får tapas og tamanader hjem til. Vi har også masser af speciale fra hele verden her. Udover det, så har vi jo faktisk også Danmarks bedste romkugler her fra Nørreby. Skal I have en stor fest, så kan vi også være behjælpsomme med det. Er det konfirmation, bryllup, rundt fødselsdag, vi skal have, så er det ingenting. Kom forbi og snak med os. Vi kan blandt andet sætte maden sammen til jeres vin, og skal I have noget spiritus til festen, så kan vi også være behjælpsomme med det. Og I skal være bange for at køre for meget. Vi tager alle de uåbne flasker, dem tager vi retur. Udover at vi har en fysisk butik her i Nibe, men jeg kan komme forbi og besøge, så har vi også en webshop. Og bor I så her i postnummeret 9000-5550, så lægger vi gratis ud til jeres uddør. Så kom ned og besøg os her hos Kiel Wine. Vi glæder os til at se jer. Vi ses.